Velkommen til video nummer 1 om kemi på C-niveau I den her video der skal vi kigge på hvad naturvidenskab er Og det skal vi gøre ved at kigge på den naturvidenskabelige metode Og vi skal gøre det ved at kigge på forskellen mellem naturvidenskab og ikke naturvidenskaber Så først og fremmest så kan man sige om naturvidenskab At det vigtigste for naturvidenskaben er sådan set vores menneskers sådan umiddelbare nysgerrighed Vores dristighed og vores evne til at opsøge og stille spørgsmålstegn ved ting så uden at kunne stille sig selv spørgsmål om, hvordan det kan være, at øh, ting er, som de er, så har man altså ikke noget grundlag for at have naturvidenskab. Så nysgerrighed er det, vi starter med. Når vi så er nysgerrige, så vil vi selvfølgelig gerne have, at vi på en eller anden måde kan finde en arbejdsmetode, hvor at vi kan være sikre på, at de ting, vi så er nysgerrige omkring, og de gæt, vi laver på, hvorfor tingene hænger sammen, som de gør, de er rigtige. Og hvis vi skal gøre det, så skal vi altså indse, at vi skal arbejde på en bestemt metode. Og den metode, vi vil arbejde på, det er det, man kalder den naturvidenskabelige metode. Og den naturvidenskabelige metode, den kan groft sagt inddeles i sådan fem skridt, hvor der også er et skridt nummer 0, som altså handler om at være nysgerrig, og man skal undre sig over nogle ting. Og når man så har fundet et eller andet, man er nysgerrig omkring, eller man undrer sig over, så skal man stille et spørgsmål, man gerne vil besvare. Det kunne være en masse ting, men et eller andet, som man undrer sig over, som man siger, du vil jeg prøve at finde ud af et eller andet. Så derefter, der skal man kunne opfinde et forsøg, der kan teste det her spørgsmål. Efter det, så skal man, når man har forsøget og spørgsmålet, så skal man prøve at komme med et sådan velbegrundet gæt. Og altså ikke bare et gæt, men det er et velbegrundet. Man skal fortælle, hvorfor tror man, at noget sker. Så man laver et gæt, der fortæller, hvad tror jeg, der sker i forsøget, og altså, hvordan, eller hvad er grunden til, at, de kan, at vi kan se det i det forsøg, som vi laver. Så skal man selvfølgelig lave forsøget, og der er det vigtigt også at sådan rapportere forsøget, så få skrevet alle de ting ned, som er vigtige for forsøget, for at dokumentere det ved at tage nogle billeder og lave nogle tegninger og alt sådan noget. Og til sidst, så kan man så afgøre, om det gæt, man lavede heroppe i punkt 3, det var det rigtige eller det forkerte. Der er selvfølgelig også nogle farver, som vi bruger i stedet for sådan nogle lange sætninger. Så det her med at stille spørgsmål, det kalder vi et formål for forsøget, eller for at teste teorien. Det her er punkt nummer tre, det kunne man groft sagt kalde hypotesen, altså det her med at opstille et velbegrundet gæt på, hvad man tror, der sker, og hvorfor det sker. Så har man så forsøget, det kalder man bare forsøge, og sidst så slutter man af med et, at sådan forklare, hvad resultatet af forsøget er, og konkludere ud fra det. Og det, som så er vigtigt, det er, når man laver konklusioner, så får man jo enten bekræftet eller afkræftet den hypotese, man havde heroppe. Så hvis man sagde, at græsset på den anden side af jorden, det er gult, og så kommer man om og kigger, og så finder ud af, at det var rødt, så kan man jo hernede skrive, nej, det var så forkert. Men det, at man finder ud af, at man har, at man siger, ens hypotese er forkert, gør egentlig ikke ens forsøg dårligt, for det viser jo sådan set stadig det samme. Man har stadigvæk lavet en god hypotese med et velbegrundet gæt, når man har lavet et godt forsøg, og når man så finder ud af, at det er forkert, så bidrager man jo på samme måde til, til sådan at opbygge viden, som hvis man havde forudsagt rigtigt heroppe. Så det vigtige er sådan set ikke, at man rammer plet hver gang. Det vigtige er sådan set, at man formår at få stillet en hypotese, der er så god, at den kan testes på en ordentlig måde, og man kan få nogle klare resultater af det. Eksempel på det her, det kunne være Einsteins relativitetsteori, som vi nu vil lige kigge på som eksempel. Og det er ikke nødvendigt, at man overhovedet kunne forstå Einsteins relativitetsteori for at forstå det her eksempel. Så noget af det som er Einsteins relativitetsteori det forudsag, det var, at lys kunne blive påvirket af tyngdekraften, men at det kun var så lidt, at der skulle nogle meget, meget tunge ting til, at man kunne sådan se det. Det var noget nyt, der Einstein fremlagde i relativitetsteorien, fordi førhen, der troede man egentlig, som på billedet vist her, at lys, det var sådan noget, der ikke blev påvirket af tyngdekraft. Så hvis vi lige hernede står op på jorden og kigger op på en stjerne, så vil man regne med, at det lys fra stjernen, det vil rejse ned til jorden i sådan en lige stråle. Det er sådan, vi kender lys fra vores hverdag, så hvorfor skulle man ikke tro, at det var også sådan, det er selv, hvis man arbejder med meget lange afstande og med meget, meget tunge objekter. Så hvis man har solen meget, meget tæt på den her sådan lysbane, så skulle man forvente med den gamle teori, at der ingenting skete, altså at lyset rejste i en lige linje. Det Einstein så siger, det er, at når solen for eksempel, eller andre meget, meget tunge ting, de kommer sådan tæt på det her lys, der rejser her, så vil de blive påvirket af den tynde kraft, som, som den her, vores sol den laver, fordi den er så tung, som den er. På samme måde som, hvis en, som de planeter, der rejser rundt om, om, om vores sol gør, de rejser jo sådan nogle baner, øh, fordi de bliver påvirket meget af den her tyngdekraft, men så lyset, det vil ikke blive påvirket så meget, det vil sådan små rundt, men det vil bare blive sådan afbøjet. Hvis man så står og kigger hernede på jorden, og ser det, altså lys fra en stjerne, hvor solen så kommer meget tæt på banen, så vil man jo se den her afbøjning, og når man så kigger hernede så vil det sådan set se ud som om at det lys her det kom et andet sted fra altså at den her stjerne ville se ud som om den havde forskubbet sig så det er jo rigtig fint, for det betyder sådan set at relativitetsteorien den opstiller en, en hypotese der siger at øh, hvis det er sådan at lyset det bliver bøjet af f.eks. vores sol, så må det betyde at teorien er sand. Hvis det ikke sker, så er teorien ikke sand. Og hvis man og måden det her så kan ses på, det er, at den man kan sige, stjerne, vi kigger efter, den skal vi kigge efter på et tidspunkt, hvor at solen ikke er tæt på den, og et tidspunkt, hvor solen er tæt på den. Og hvis den så har forrykket sig fra vores sådan synsvinkel, så burde det betyde, at relativitetsteorien er god. Og meget vigtigt, hvis ikke vi ser det her, så betyder det altså, at relativitetsteorien er forkert. Så overstående her, det er altså meget klart, at man har en hypotese, der kan fortælle, hvordan man laver et forsøg, og hvordan man ser noget, der er sandt, og noget, der også er usandt. Det er vigtigt altså at have begge dele. Og det betyder nemlig, at teorien kan falsificeres, altså at man kan se, om det, øh, den teori, man tester, er både enten sand eller falsk. Derudover så giver den her teori også det, man kalder en dristig forudsigelse. Altså den siger, øh, at det vi ser er noget uventet, noget vi ikke havde forventet før, noget der er noget, som, man kan sige, noget, som, ikke bliver beskrevet af teorier, vi allerede har. Og det her det blev så testet, der var en engelsk øh, videnskabsmand, der tog ned og så en sofamørkelse, så tog han et billede af øh, sådan en stjerne på nattehimlen mens solen man kan sige, var langt væk fra lysbanen, og han tog det samme billede så næste dag, hvor der var sofamørkelse, og så kom solen så tæt på den her lysbane, men i og med, at det var sofamørket, så blev det så mørkt, og så kunne man se stjernen igen. Resultatet af det, det, har vi her. Så det, man kan se her, det er sådan set to billeder, der er blevet lagt over hinanden, og man kan se solen herude. Og det, man så kan se her for eksempel, det er, at her der har vi to stjerner, som sådan set ligger to stjerner, men den samme stjerne, hvor det ene billede, den ene prik fra det ene billede her, er fra der, hvor der er mørkt, og her eller fra der er mørk begge steder, men hvor det er nat, og her det er, hvor der er solformørkelse, hvor solen er tæt på. Så det her, det viser jo sådan set, at Einsteins teori, den kunne fortælle noget nyt. Den blev altså bekræftet af det her forsøg, og man kan sådan set se, at alle de andre prikker, de kommer også i sådan nogle par af to. Så alle stjernerne, kunne man se, der var tæt på solen, de blev altså påvirket af tyngdekraften. Så det her, det var med til at bekræfte, at Einstein havde ret, og at de gamle teorier, de altså måtte tage fejl. Der var noget, de ikke kunne forklare. Og at snakken om den her videnskabelige metode, og hvorfor vi gør, øh, som vi gør, det er noget, som øh, kaldes videnskabsteori. Og der var en øh, mand, der hed Karl Popper, der tænkte rigtig meget over det her, og har beskrevet i en forelæsning, han har givet, der hedder Kistninger og Gendrivelser, der har han lavet sådan syv regler, der sådan fortæller, hvordan at naturvidenskab skal virke som videnskab. Og den første regel, han fortæller om... Ja, det er sådan set mest en regel om, hvordan naturvidenskab, eller hvordan nogen ting ikke er naturvidenskab, nemlig at det er meget, meget nemt at bekræfte teorier, hvis man kigger efter at få bekræftet noget. Et eksempel kunne være, hvis man tager et hovedsko, som her, hvor der står, at man kan se frem til en rolig dag, og man får en, får en hel del ting for hånden, og det giver en psykisk og fysisk overskud, som man nyder. Så kan man sige, at det er jo nemt når man tænker tilbage på en dag og siger, at den var vel egentlig meget rolig, og den var, jeg fik vel egentlig også lavet en del, og det var jeg havde det psykisk og fysisk godt, og det nød jeg da også, det var ret nok. En anden ting, der også kunne være med sådan en, en forudsigelse her, det er, at hvis man læser det her, inden man går i gang, så kunne man også godt sådan begynde at prøve at forme sin dag, så den blev rolig. Og med andre ord, så er det altså meget, meget nemt at prøve at finde noget, der bekræftiger, man kan sige, den her teori, som horoskoperne fremsætter. Noget, som er ret svært, det er at finde et sted her, hvor man kan se noget, der er nemt at teste. Et eller andet sted, hvor man kan afkræfte teorien. Hvordan afgør man, om en dag ikke har været rolig? Det kan man selvfølgelig godt, hvis den har været vildt hektisk, men kan man ikke altid finde et element af en dag, der har været rolig, og man får vel lavet noget de meste af dagene, og de fleste dage har man det vel egentlig meget godt. Så det er et problem, hvis man fremsætter videnskabelige teorier på den her måde, og det gør altså, at de ikke er særlig naturvidenskabelige, ligesom hos Skobøyer. Så skal man altså også øh, kunne bruge de her dristige forudsigelser til noget. Så det hjælper ikke noget at lave en eller anden teori inden for naturvidenskab, som ikke fortæller noget nyt. For eksempel så kunne jeg jo opfinde min egen relativitetsteori og sige, at den er bare ligesom Einsteins, men månen er lavet af ost. Og der vil det altså så være sådan, at så vil jeg jo bare kunne sige, at alle de tests, der nogensinde er blevet lavet på Einsteins relativitetsteori, øh, de passer jo så også på min teori. Så jeg har en masse point, der er nemt skåret. Problemet er bare, at de her, de giver altså ikke point, fordi at det vidste vi jo godt i forvejen. Vi vidste jo godt, at tingene var, som Einstein sagde i forvejen. Så det eneste min teori, den kan måles på, det er der, hvor den siger noget nyt, noget dristigt nyt, nemlig månen er lavet af ost. Og det må man sige, det er ikke en, en, særlig god del af min teori om relativitet. Så min teori, den er nok desværre lukket. Den er ikke særlig god. Så er der nummer tre hvor at Karl Popper siger, at naturvidenskabelige teorier forbyder ting, og jo flere ting de forbyder, jo bedre er de. Man kan fx tænke tilbage på Einsteins teori om lyset, der bliver påvirket af tyngdekraften, og så, kan man, så skal man huske på, at når, når, man siger det, eller når jeg siger det kort i den her forelæsning, øh, så betyder det jo ikke, at sådan Einstein heller ikke forudså for meget, for man vidste jo godt, hvor sådan stærk tyngdekraften var, og hvor meget solen nogenlunde var, så altså man kunne sådan set regne ud meget præcist, hvor stor en forskydning man skulle se på nattehimlen for at det her det passede. Og det passede så. Og man kan sige, det er bare en af rigtig, rigtig mange ting, der hjælper med at forudsige til relativitetsteorien. Der er selvfølgelig mange andre. På den anden side, der var de her horoskoper, vi snakkede om. Og det var lidt den der pointe med, at de forudsagde som kun ting, der var ret nemme at få til at gå i opfyldelse. De forudsiger nærmest aldrig noget, hvor der er et forbud. De skriver aldrig, at om i dag, der møder du i dag der møder du din mor, eller sådan noget, som meget, meget nemt kunne teste og sige, at det er jo et forbud mod, altså hvis du, hvis du møder hende, så, eller hvis du ikke møder hende, så er den i hvert fald helt galt. og så når finder man meget, meget sjældent i huskoper, selvfølgelig fordi, at det ville kunne bevise, at de var falske. Derudover så selvfølgelig det næste meget, meget store og vigtige, point nummer 4 her, at teorier, som ikke kan modbevises, altså falsificeres, er ikke naturvidenskabelige teorier. Så for eksempel så vi på det her forsøg, at Einsteins teori, den kunne modbevises. Der skulle stjernen sådan set bare have blevet det samme sted, så havde man modbevist teorien. Så der var et forsøg, der meget, meget nemt kunne vise, at teorien den kunne, øh, den kunne afkræftes. I modsat så kunne jeg jo finde på en teori, hvor jeg sagde, at der findes engjørninger. Ikke kun findes der indgørninger, men de er også usynlige, og de er i øvrigt sådan helt Husandselige. Man kan ikke fornemme dem på nogen måde overhovedet. Og det vil jeg også sige, så nu må I bare komme, lave alle de tests, I vil, så skal jeg nok forsvare min teori. Problemet her er jo selvfølgelig, at alle de folk, der vil komme og teste den, de vil sige sådan nogle ting som, at vi kan ikke se den, men så vil jeg bare sige, at det er fordi, de er usynlige, eller vi kan ikke føle den, så det er fordi, de ikke kan føles. Og grundlæggende har jeg sådan set her lavet en teori, som på overhovedet ingen måde kan testes. Der er intet, ingen test overhovedet, der kan hjælpe med at forklare, at min teori er sand. Så selvom man kan sige, at man, man ikke kan afkræfte min teori, man kan ikke sådan sige meget konsekvent om, den er den er ikke sand, så må vi sige, at den kvalificerer sig ikke til at være naturvidenskabelig. Fordi at for at være en naturvidenskabelig teori, der skal man ikke kun have en teori, øh, som siger noget, som ikke, kan, øh, som, som ikke kan afkræftes. Men man skal altså have en, en teori, der tillader, at man kan lave forsøg, som faktisk kan modbevise den. Og det kan den her teori ikke. Så derfor er den ikke god nok. Så er der nummer 5 og nummer 6. Femeren siger, at enhver afprøvning af en teori, det er dybest set af forsøg på at modbevise den. Ligesom det her forsøg egentlig var med Einstein, der var nogen, der tog det ned, og de ville egentlig gerne bevise, at Einstein tog fejl. På samme måde kan man sige, at når man går ind i laboratoriet og tester en teori, så er det sådan set det her, man gør. Når der kommer noget nyt, så vil man ind og se, om det virker, og dybest set så prøver man at opfinde måder, hvor man sådan viser, at det ikke virker. For det er jo også ret cool at vise, at nogle kloge folk, der har tænkt noget, de har faktisk tænkt noget forkert. Derudover så er sekseren her at forsøge at bekræfte teorien. De er altså kun væsentlige, hvis de hjælper øh, til at modvise dristige forudsigelser. Så man kan sige, lidt ligesom mit eksempel med min relativitetsteori. Der hjælper det altså ikke noget at bekræfte en masse ting, man allerede godt ved. Det giver ikke nogen på ingentingens teori, at man har kopieret andres. Det eneste, der hjælper noget, det er, når man tester de ting, som er sådan unikke for ens teori. Og endelig er der den syvende ting, som Karl Popper siger, og det er ikke så meget en regel mere end det er en konstatering, og det er sådan set, at han siger, at gamle teorier, øh, som bliver modbevist, øh, kan man altid prøve at lappe lidt på, og så se om man stadigvæk kan få dem til at passe inden for en eller anden vis ramme. Det kunne være, at man, man sagde, at øh, så var der nogle områder, de her gamle teorier virkede på, mens man så havde fundet ud af, at de virkede ikke alle steder. Øh, det er mest en konstatering af, at det nok er sådan at naturvidenskab egentlig fungerer på rigtig mange pointer. Men det han så siger er, at det er så fint nok, men man skal bare huske på, at hver gang det her det sker med en teori, så bliver den altså mindre naturvidenskabelig og den bliver dårligere. Et eksempel det kunne være Newtons teori om hvordan ting bevæger sig, som jo sådan blev umiddelbart erstattet af Einsteins teorier, da man fandt ud af at de var gode. Men man kan sige, at hvis man kigger på Newtons teorier, så forklarer de jo sådan set meget fint sådan et område, her markeret med blåt. Og der kan man jo sige, at så længe at man man lavede forsøg, der kun faldt ind i det her blå område så virkede det som, om, at det var fint. Da så Einstein kom, man kan sige, der begyndte man at få nogle eksperimenter, der sådan faldt uden for det, som Newtons teori kunne forklare. Og da man så øh, så på Einsteins teori, så så man, at den kunne sådan til forklare alt det, Newton forklarede, og en masse andre ting. Så derfor der blev, der var Einsteins teori jo sådan overlegen inden for Newtons. Men i stedet for bare at sige, så, at vi kan slet ikke bruge Newtons til noget, så beholdt man jo og lærer stadigvæk om Newtons teorier, fordi sådan, i sådan et bestemt område af verden eller for nogle bestemte begivenheder der er det fint nok at bruge Newtons teorier det siger man også nogle gange at der vil man kunne sige at, at, sådan, at Newtons teori er et sådan, specielt tilfælde af Einsteins teori altså som kun gælder inden for et afgrænset område men ikke sådan inden for det hele og man kan sige på samme måde når der er en eller anden på et eller andet tidspunkt der er nogen der kommer og øh, modbeviser Einstein så vil det jo være fordi de har fundet ud af nogle ting der ligger uden for Einsteins teori og så kan vi lave en ny cirkel med deres navn i så for lige at opresumere. Falsifikationer og hypoteser er to vanvittigt vigtige ting i naturvidenskab. I naturvidenskab der er det kun sådan, at teorier, som kan modbevises, altså hvor man kan lave en test, som gør det muligt at modbevise den teori, man har. De er gode nok. hvis ikke man kan det for en bestemt teori, så kan den altså ikke bruges til noget. Det betyder selvfølgelig ikke, at den skal modbevises, så er den jo falsk. Men det betyder, at Ligesom min teori om enhjørning Så kan det ikke hjælpe noget at Man bare tager og opfinder et eller andet teori Som ikke kan modbevise sig Så siger at den er rigtig fordi at der ikke er nogen der har den. Og det som så også er Det er i realiteten Der vil så nogle forsøg De vil blive udført ufattelig mange gange Når der kommer et eller andet nyt så vil man gerne prøve at teste det På alle mulige måder Og så vil man teste om teorien altså stadigvæk Passer med det som, som man kan se Derudover Så skal nye teorier Komme med dristige forudsigelser Fordi det naturvidenskab er sådan At de teorier som er nye ikke, Det kan ikke hjælpe noget de bare kopierer Viden vi allerede har De skal testes fordi de giver os noget nyt Og det er altså det som de gør med dristige forudsigelser Som så kan testes Ved hypoteser Og ved øhm, hypoteser som er Falsificerbare Og det er nogle af sådan øh, Hvad naturvidenskab handler om Og dermed også hvad kemi Sådan hvordan vi arbejder i fagene i den næste, eller i alle de næste powerpoints og forelæsninger her, der vil man så fokusere på, hvad kemi rent faktisk er. Ikke kun, hvordan vi arbejder med det, men hvad kemi er. Og det vil man kunne kigge på hernede.